rigtig, rigtig hjertelig velkommen til årets største erhvervsarrangement i Furesø Kommune. Det nye år, det bliver spændende år. Vores regeringsside har valgt at sætte vækst og vækst i hele Danmark som tema for det, der skal præge vores virke. Vi har jo i mange år hørt, at der er krise, og der er krise, og der er krise. Men jeg synes, at vi er ved at få en positiv stemning i vores kommune. Der begynder at komme gang i julen. Det giver gang i beskæftigelsen og gang i virksomhederne. Ledigheden er faldende i kommunen. 2015 faldt den med 18%. Vi har flere nye virksomheder, som er på vej til Furesø. Og så kan vi også se, at der er nogle af de virksomheder, som har været her nogle år, for alvor tror på, at nu kommer væksten. I Furesø, der går vi mod strømmen, og der præsterer vi ekstraordinært. Og derfor er det mig en stor fornøjelse at kunne fortælle, at Furesø Kommune i år, altså 2015, har rekord mange gazeller. Der er mange dygtige, engagerede, initiativrige mennesker i Furesø. Korsen advokater, ejendomsmalerfirmaet Christian Winter, H. Dam Kærgaard, Scandinavian Micro Fire Devices. Tillykke med det. Dialog og samarbejde, det er vejen til succes. Også når det handler om at skabe et positivt erhvervsklima. I Furesø, der står vi sammen om at udvikle det eksisterende erhvervsliv, fremme iværksætteri, tiltrække nye virksomheder og løfte opgaven med at få ledet job. Jeg er jo miljøskade. Jeg er født og opvokset i kommunen. Jeg elsker kommunen. Jeg synes, vi har alle muligheder for at drive en god erhvervsvirksomhed. Vi er inde i en meget positiv udvikling, og det er vi, fordi vi har et rigtig godt samarbejde mellem erhvervsliv og kommunen. Og sammen kan vi løfte en masse ting. Forventningerne til 2016 er, at virksomhederne får nogle fornuftige bundlinjer. Hvis man sætter sig nogle mål og samarbejder om at nå det, så har man gode chancer for at bevæge sig i den rigtige retning. Og det er jo det, vi kan have i Furesø. Der kommer run på, det er helt sikkert. Til jer alle sammen. Rigtig godt nytår. Jeg er sikker på, at det bliver endnu et godt, spændende år til gavn for alle. Rigtig godt nytår. Skål.